Hej og velkommen til FIFA Atletik og Motions julekalender. Dagens øvelse er en høj impulsøvelse, som hedder lave høje knæ med stigende frekvens. Ligesom når vi laver høje knæ, skal vi huske i øvelsen, at det flexer i foden, således at tæerne ikke ender ned og rører først, men det løfter tæerne, så hele forfoden kommer ned og rører jorden. Herfra skal vi sørge for, at vi ikke løfter knæet helt op i helt vandret stilling, som vi gør på høje knæ, men vi laver den i lav højde, og så laver vi øvelsen i stigende frekvens. Det vil sige, at vi starter med at lave den langsomt, og så stiger vi stille og roligt, bliver hurtigere, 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 indtil vi kører det højeste, som vi kan, holder et lille stykke tid, og så stopper vi op og slapper af. Jeg håber, I synes godt af øvelsen. God træning og god jul.